Ja, så er vi i gang med firmagaver online, og så er vi herovre med chokoladepakkeriet her. Amalie er i gang med at pakke herovre. Så har vi en seriekøne herovre, som Thomas han står og er i gang med. Fulde omdrejninger. Der er lækkerier i den gave der, kan man se. Herovre der er der sat 2 mand. Det er vist en hasteopgave på, så der er sat 2 mand på her. Og der har vi Helle, og jeg har Niels. Der er også noget godt i den, kan jeg se. Der er så affald, der er simpelthen ikke tid til at rydde op lige i øjeblikket. Lasse, hvad laver du hernede? Hej, jeg er lige ved at lave en lille ordre til en lille stamkunde, vi har. De skal have lidt vin og lidt øl og lidt bylov og lakrids. Hvor har du været henne i dag? Det skal afsted i dag. Jeg har lige været inde ved Go On inde i Skanderborg og leveret 3 paller. Så jeg var tidligt over og kører lidt truk. Og så, og så er det ellers det. De skal også have chokolade i. Ja. Og et par ølgaver. Nå, nu er jeg tager lige en zooming ud her. Godt, jamen tak for det.